Det danske monarkis historie. Middelaldermonarkiet. Danmark har et af verdens ældste monarkier. I middelalderen var kongen ikke enevældig. Han delte magten med de adelige og kirken. Hvis han indførte upopulære love, kunne han risikere at få andre stormænd og slægter imod sig, og så var hans magt i fare. Kirken og de adelige var en stor magtfaktor, da de ejede meget jord og indsamlede skatter. Bønderne var den største befolkningsgruppe. De arbejdede hovedsageligt på landet, som ofte var ejet kirken, kongen eller de adelige. Et af kongens største ansvar var at beskytte landet og gå forrest i krig. Så han sad ikke bare på sin trone og styrede landet. I dagens Danmark har vi demokrati. Dog har vi stadig monarki, men monarkiet i dag har ingen dominerende magt. Men dronningen skal dog underskrive nye lov vedtaget i Folketinget. Kongehuset tager også imod vigtige statsbesøg og er et af Danmarks største turistattraktioner. Der er meget delte meninger om monarki i Danmark. Kongehuset stjæler bare alle folkets penge. Jeg synes, kongehuset er en vigtig dansk tradition. De er fuldkommen ligegyldige for samfundet. Kongehuset har en stor betydning for Danmarks historie.